så ikke? Nej, de kan tage sammen, når der er sammen. Det er godt sammen, det kan med. Hvem har leget med skærm med dig? Nej. Jeg tror, de jeg har snakket med det fordi når han kom ned og spurgte hvor meget du skulle have, så sagde jeg sådan at du skulle have hvad? Lidt nogle håndshus som jeg Den rytter starter nummer 28, Michael Hansen, CFB starter nummer 29, Alicia Vinkel, om at holde sig klar på banen, og starter nummer 30, Ellen Skov Christensen, om at holde sig klar